Nej, men man kan altid kende en arkitekt på, at de rører ved bygningerne. Det kan jeg simpelthen ikke lade være. Jeg hedder Thomas Lerberg, og jeg er administrerende direktør for Sygehusgrunden og har arbejdet med lignende byudviklingsprojekter i Danmark og USA. Det betyder rigtig meget for mig at stå i spidsen for udviklingen af Sygehusgrunden. Det er et drømmejob for mig, fordi det er det område, jeg er vokset op i, og det har en rigtig stor betydning for Holstebros udvikling i fremtiden. Jamen, jeg er vendt tilbage til Holstebro efter 20 år i Aarhus, og har købt mit barndomshjem, hvor jeg er født og opvokset. Og nu går jeg næsten den samme tur, som jeg gik dengang, jeg gik på Danmarks Skole, hvor jeg gik igennem området, hver dag i 10 år. Nu er det selvfølgelig bare med et andet formål, fordi jeg går på arbejde. Jamen, der er rigtig mange ting omkring Sygehusgrunden, som bliver rigtig spændende. Det mest spændende, synes jeg, det er transformation. Det vil sige, at sengetårnet for eksempel ned mod anlægget er oplagt til boliger, mens vi for eksempel har nogle andre bygninger, som Kedelbygningen, som er til koncerter eller til en bydelsforening. Men uanset hvad, så er der et væld af muligheder på Sygehusgrunden, og de enkelte bygninger, de svarer igen. Der er nogle ting, de gerne vil, der er nogen, der gerne vil være boliger, der er nogen, der gerne vil være hotel, men der er også andre, som ikke kan bruges til boliger, og som kan være koncerter, som kan være fællesspisninger osv.